Velkommen til en kort præsentation af vores nye jordbrugssortiment. De 4 maskiner, I ser her, det er de 4 standardmaskiner, som vi kører med fremover. Vi har redesignet, vi har gjort dem mindre, vi har gjort dem stærkere, og vi har gjort dem flottere, synes vi. Her ser I maskinen, som hedder Jordboots 4.0, 6.0, 8.0 og Model Sport. De 3 første maskiner her er stationære maskiner, det vil sige, de bruger strøm for at operere, og vores Model Sport er en batteridrevet maskine, så den kan tages med hvor som helst. Hvilken maskine skal du så vælge? Ja, men det handler jo rigtig meget om, hvilket behov du har, og hvad du synes er dejligt. Hvis vi tager de 2 8-kammers maskiner, altså Model Sport og Model Jordboots 8.0, så har de 8 kammer i støvlen. De er sådan illustreret ved prikkerne her. Det vil sige, at der er 8 små punkter på benet, der fyldes op med luft. Det er godt i forhold til restitution, muskulatur og lymfødem. Så har vi den med 6 kammer. Det er sådan et eller andet sted ind midt imellem. Den kan stadigvæk godt lave muskelbehandling, den kan også godt lave lymfedrænage, men den har ikke et separat ankelkammer i støvlen. Så jeg vil sige, det er til et moderat sportsbehov og almindelig ondt i benene. Model Jordboots 4.0, den har 4 kammer, og det siger sig selv, at 4 kammer på en stor støvle, det er nogle store kammer. Den er ikke så egnet til lymfedrænage, altså til at fjerne væske i benene, men er super god til almindelig restitution og cirkulation i benene. Fælles for dem alle er, at de er touchbetjent, det vil sige, at du kan bare trykke let på displayet på maskinen, og så opererer du den derfra. De kan også alle indstilles til et tryk helt op til 250 mmHg. Det er højere end det, vi har kunnet lave hidtil, og det er højere end hvad der ellers findes på markedet, så er du til rigtig hård muskelbehandling, så kan vores maskiner det. Ydermere så er alle klargjort med Bluetooth, og det vil sige, at når vi er færdige med vores app, vi laver til systemet, så kan alle maskinerne opereres via din telefon. Er du stadig i tvivl om, hvilken model, der er lige noget for dig, så er du velkommen til at ringe til os eller skrive til os, og så hjælper vi dig videre derfra.